Velkommen til Tabu TV. I dag er jeg blevet bragt ud på et eller andet fucking slot. Jeg forstår bare ikke, hvorfor du har vækket mig, for at vi skal ud og se det her. Jeg synes, at det er vigtigt, at vi kommer ud og får noget kultur. At du kommer ud og ser noget af det, som landet er bygget op omkring. Og det er jo den gamle storhedstid, ikke? Hvor at vi torturerede folk og skød vores naboer i seng og sådan noget. Det er en del af det langt. Jeg sidder på en træhest, når jeg kunne ligge i min seng, Emil. Ja, men det er godt for tømmermændene. Vi skal ud og se noget, ikke? Nu skal vi ud og opdage noget langt. Kom. Går vi ned. Der bor sådan en mand nede i kælderen her. Vi har sat hele vores lid til en stor stenfigur. MJ, det er fandme en skoddag, det her. Det er fandme en rigtig lortedag. Og hvem fuck er ham der, vi skal besøge nede i en kælder, altså? Vi har Jonas Fritzl på holdet, altså er det en til af dem? Vi skulle være nede og se en eller anden robot af Holger Spanske eller sådan noget, der skal beskytte os, når vi engang kommer i krig. Altså jeg betaler sgu da ikke penge for en eller anden, der skal komme og beskytte mig. Hvem fuck betaler overhovedet for kultur? Du! Tak! Bare, MJ, vel? Prøv at lukke boksen, Pia. 26 omgange. Er det ikke 26 nummer, vi spiller? 26, man. Er det 26 omgange? Er det ikke det? 26 omgange. Er det ikke 3 minutter? Det er 12. Det kan godt være, at du fucking bokser 5 omgange, altså. Vi bokser 26. Nej. For life. Er det ikke det? 3, er det ikke det? 26 nummer, 30 nummer. Vi spiller 30 nummer. 30 nummer og 3 minutter, mand. Jeg drikker også 12 Red Bull. Nej. Okay, jeg går altså ned og skider ind til fucking mig. Jeg spiller fucking Roskilde i dag. Prøv at se, hvad jeg hæver op. Det var det eneste oppe i mit sommerhus. Det var det eneste par underbukser, der lå til mig oppe i mit sommerhus. Det var det med, jeg tog dem ud i morges, og så kigger på mig til min garderobe fortæller mig. Præcis. De har ikke sovet siden 92. Klaus Pau. Vi håber, Klaus Pau. Det er min mønter, de er helt klar til at gå på. Vi står bare og hiver. Nå, hvad er der hernede? Hvad er der på mobiltelefonen? Der er lige et par kondomer, jeg skal bruge senere. Skrabbelod. Det ser godt ud. Gennemlæder på penge, kommunal service. Du ligner en, at du ser yngre ud end mange af dem på 32. Altså, det er jo kun de skæg og de lange hår, der får dig til at se lidt ældre ud, end du egentlig altså, ser ud. Har du en trimmer med? Men det er blevet så gammel nu, at jeg er jo retro. Altså, du ved sådan, jeg er på mit andet run af retro. Du har bare ikke set det på, når jeg har set det. Sådan nogle teenage-patter, det var jo rigtig lækkert, dengang jeg var 15. Eller sådan noget. Så blev jeg 20, du ved, så var det ikke sådan. Så blev jeg 25, 30, så var det lækkert igen. Du ved, så blev jeg 35, så var det ikke lækkert. Nu er jeg 42 år. Nu er jeg på. Altså, jeg har på de der fucking teenage-patter, MJ. Hvad tænder det her, eller hvad?
Ja, det er tea time. Det er det nye, mand. Svampe og te, så spiller vi. Ja.